Prøv lige. Lad os kigge lidt hurtigt her. Goddag og velkommen til Wavel TV. I dag der befinder vi os i Jylland, nærmere bestemt i Ebeltoft, og det gør vi af en helt speciel grund. Vi står over for en helt ny produktlancering, og i Wavel der er det et kæmpestort skridt, vi har taget her. I kender os sikkert fra vores høretelefoner, Wavel One og Wavel Black Edition, samt vores Wavelpad version 2, som vi introducerede i november. Og så kan I måske derude gætte en lille smule, hvad det er, vi gerne vil introducere i dag, og måske slet ikke. I hvert fald, uden nærmere introduktion, så tror jeg, jeg vil gå videre til det her. Og som sagt, så er det noget, vi har arbejdet på i 4 måneder nu. Og ja, så mange andre, så kræver det sgu blod, sved og tårer. Men i hvert fald, Wavel Soundmaster. En kompakt, banebrydende højtaler i et virkelig, virkelig pænt design. Højtaleren, det er en 60 watts højtaler. Det vil altså sige, at du kan spille selv de største rum op med den her højtaler her. Derudover så kommer højtaleren med 12.000 mAh. Det vil sige, at du kan spille i 10 timer på 70% lydstyrke bare ved brug af batteriet. Det er rimelig meget. Derudover så tilbyder højtaleren 360 audio. Og jeg tror på den note, der vil jeg gerne løfte sløret for designet. Fordi så kan I se, hvad jeg mener med 360 audio. Den ser sådan her ud. Som I kan se. Meget pænt design. Hele vejen rundt. Sort stof finish. Med en lille metalkant rundt om her. Samt et touch display her i toppen. Touch display. Det kommer mulighederne for at skrue op og skrue ned. Derudover selvfølgelig play og pause. Play og pause, hvis man holder den inde, så har du faktisk muligheden for 3 forskellige lydbilleder. Det vil sige, at hvis du holder den inde, så har du lydbillede 1, hvis du holder den inde igen, lydbillede 2 osv. Forstår princippet her. Nu kan vi lige prøve at få displayet frem igen her. Derudover så tilbyder den direkte opkobling med Siri. Og det kan man se her med mikrofonen op, så der er også mulighed for det. Og så kommer den faktisk med det, der hedder TWS, det vil sige, det er True Wireless Stereo. Det vil sige, køber du 2 af de her, så kan du faktisk koble dem sammen, og så finder det selv ud af, hvilken en, der er højre, og hvilken en, der er venstre. I forhold til lydbilledet, så kommer den med 13 enheder, 8 passive og 5 aktive. Derudover så kommer man med en helt ny teknologi, der er kommet, der hedder Soundpoles. Det vil sige, at du får en mere immersive bass. Og det tror jeg virkelig, det er noget, I vil lægge mærke til, når I får den. Den leverer en super kraftig lyd, og det er også noget, vi har haft stort fokus på, da vi designede højtaleren. Så lige nu, der kan du faktisk købe den her til blot 9,99 i vores early bird tilbud. Normalt kommer den til at ligge til 11,99. Så without further ado, Kasper, fyr noget musik på.